Hej, og velkommen til den her video, ja, der er pyntet op til jul, hedder man tidlig midt i september, men man er nødt til at være på forkant. Lige nu, alting stiger helt vildt, så vi tænkte, at vi begynder allerede nu at lave gaveidéer. Og prøv at se her, og det er jo hvad de er det svært at se. De er eddermame fede. Jeg er godt klar over, at det er ikke Kai Boysen kvalitet, men det er tæt på. Det her, det er sådan nogle små træfigurer eller træklodser som gaver. De er helt vildt fede, og det ligner en hel million. Dem har jeg lavet sammen med mine unger, og jeg vil vise jer, hvordan man har gjort. De er helt gratis at lave. De passer bare perfekt, både til pynt og til gaver. Det behøver ikke kun at være til jul. Det kan også være resten af året rundt. Vi fandt sådan en træklods. Sådan en gammel lægte. Eller det kan være stoleben eller et eller andet. Og dem har vi lavet om til de her. Men jeg kan vise, hvordan vi har gjort. Det er jo ikke sikkert, at det er den rigtige metode. Der findes nok 100 måder at gøre det på. Og om de er firkantede eller aflange, eller ej, det er fuldstændig ligegyldigt. Ungerne har det sjovt med at lave den. Den her er 4,5 cm. Så siger vi da bare lige, ja. 4,5 cm, det kommer sig ikke så noget. Der. Og så skal den bare lige skæres af. Når den så er skåret af, så er der bare sådan en lille trækant, eller sådan en lille firkant i træ. Og så sliver vi den en lille smule, fordi at hvem gider have en gave, der giver splinter i fingrene? Bare det helt betyder ikke så meget. Og det her, det er noget, ungerne kan lave alene. Ej, det kan godt være, de skal have lidt hjælp med, at de skære den over. Mine unger har nu selv kunnet save dem her i går. Sådan, så giver den ikke splinter i fingrene mere. Væk med dig. Så skal vi have den til at se sådan her ud. Den der brune farve. Og der kan man jo, hvis man har noget. Ja, noget bordplade, olie, mahoniolie eller et eller andet. Kan man gøre det. Men det koster spisen af en jetjær. Ja, det der er nemmest. Det er lige at tage en avis. Nu har jeg lige lavet det på forhånd, fordi det bliver rigtig varmt. Det skal børnene nok lige hjælpe med. Helt almindelig kaffe. Nescafé er det her. Så tager man 1 teskefuld kaffe og 1 teskefuld kogevand. Og lige lader det røre op og lader det stå lidt. Så har man noget, der er fuldstændig lige så godt. Og så tager en klud. Og så er det simpelthen bare at køre på. Det der kaffe, det giver helt den samme farve, som hvis man bruger sådan noget olie og kaffe. Det har de fleste altså stående derhjemme. Så det er bare lige give den på alle sider. Prøv at se. Så bliver den helt brun og ligner fuldstændig de andre. Så lad den lige stå og tørre et par timer. Fordi så smider den ikke af mere. Så den venter vi lige med til lige om lidt, når det er trukket ind og tør. Og så fortsætter vi. Så bliver den tør. Det tog kun lige, ved jeg ikke, 15-20 minutter. Og den dufter af kaffe. Så er den sådan set færdig. Den er klar til at pakke ind. Man kan bruge, jamen du kan bare bruge almindelig gavebånd. Vi havde bare sådan noget. Det er ikke nemt. Sådan noget af et eller andet. Så jeg tænkte bånd fra sidste år. Det går da helt galt her. Nå, der var noget, der var klippet. Og så skal den jo bare pakkes ind i det her. Jeg er ikke sikker, at det er så nemt med kun én hånd. Det er nemlig ikke særlig nemt. Det var godt, det var ungerne, der gjorde det i går. Men prøv at se her. Det er ikke helt lige.
Det skal du nok gå. Og så kan man vælge op i toppen, ligesom den her. Der er jo sat sådan til- og frakort. Så det ligner en rigtig pakke. Det er bare klippet ud af sådan bagsiden fra sådan en gammel blok. Så er der hul i forvejen. Så skal man ikke også til at finde den der hulkort, måske hulkort klipper, eller hvad hedder den, som altid bliver væk. Og man kan også sætte en lille juleklokke, eller en julekugle, eller et eller andet i, som man nu har. Den blev det stor. Det er fuldstændig ligegyldigt. Prøv at se. Den blev eddermame god. Dem der, den kan man være stolt af. Ungerne vil elske at lave de her. Selv være med. Det er bare et stykke gammelt træ, som man kan finde et eller andet sted. Og det har de fleste. Eller også så har de i hvert fald i skolen, i SFO'en eller et eller andet. Skær den lige ud. Den behøver ikke at være firkantet. Giv den engang kaffe. Helt almindelig kaffe, som alle har. Og så et lille til- og frakort, eller en klokke, eller en julekugle, eller hvad man nu har. Det er helt gratis. I de her tider, det er jo vanvittigt, som priserne på strøm og hvor alt muligt stikker af. Der er ikke nogen, der har råd til at holde jul. Men det her, det bliver både mor og far og bedstemor og bedstefar alt muligt glad for. Som jeg sagde før, så ligner det ikke en kaj... Eller jo, det ligner en Kaj Bojesen kvalitet. Det er det ikke. Det er vores egen kvalitet. Det er vores eget design. De er bare meget federe. Og så koster de ikke 500-600 kroner. De er helt gratis at lave. Det bliver så lige videoen for i dag. Ja, lidt en forsmag på den kreative julekalender, som kom, men man er nødt til at starte tidligt. Der er jo ikke nogen, der kan følge med i december, hvis de priser de bliver ved med at far afsted. Så fra nu af indtil december, der laver vi en masse af sådan nogle ting, som man kan bruge. Ting, som man helst skal lave inden december måned, så man kan hygge sig i hele december måned med at sætte en kreativ julekalender her og hygge sig sammen med ungerne. Uden man skal tænke på, at man skal ud og finde en masse penge til at lave julegave i det, eller julepynt, eller et eller andet. Alt det, vi laver her, det er helt gratis. Så hvis I vil se flere af de her, så abonner lige på kanalen, for det er nemlig også helt gratis. Stik den tommelfinger op og ned, et eller andet. Det er fuldstændig ligegyldigt. Vi hygger os med det alligevel. Og så kan I se, hvordan vi laver de næste ting. Vi ses i næste video, som kommer om et par dage. Hej.